lys på. Der skal ikke være ret meget lys. Det tror jeg okay. Og der må helst ikke være for mange skygger, men det er ikke noget, du kan gøre noget. Prøv, jeg har sådan i gang. Okay. Der lys på. Der skal ikke være ret meget lys. Det tror jeg okay. Og der må helst ikke være for mange skygger, men det er ikke noget, du kan gøre noget. Prøv, jeg har sådan i gang. Okay. Stop.